Vi har Og vi har så lavet et spørgsmål her, der lyder: hvorfor gøder landmanden? Landmanden gøder sine marker for at få bedre afgrøder. Og det han gøder den med er næringssalte, som er nitrat NO3-, og fosfat, som er PO43-. Og alle de næringssalte der, de går som regel til de afgrøder, han nu har. Men mange af næringssaltene ligger så også på landjorden, uden at blive optaget. Og det er så de resterende næringssalte. Og de resterende næringssalte har meget med at ikke kunne trænge igennem jorden, fordi at den lerjorden har en meget øh, lille porositet, hvilket vil sige, at øh, og landmanden har meget med at gøde sin, eller at have sine marker på det vi kalder lerjord. Og der er porositeten lille, da porerne imellem lerjols mineralkornene er meget lille, så derfor har vandet svært ved at trænge igennem jorden. Og det kender vi også fra, at permeabiliteten er meget lav i lerjord, da grundvandsmagasinerne i lerjord er fyldt op, og porerne er meget små i jorden. Så i stedet for at vandet glider ned i jorden, så i stedet for at næringssaltene glider ned i jorden, bliver det skyllet ud i åer og søer. Og næste spørgsmål lyder: hvordan kommer vandet ud i fjorden? Som Sebastian sagde før, så bliver næringssalten ført videre ud i økosystemet. Og næringssalten, den bliver ført ud i åer og vandløb. Og åer og vandløb, det transporterer næringssalten videre ud i havet. Og ja, og som vi kan se her, så næringssalten, den bliver ført ud i åer og vandløb jo. Og så kan vi se, at vi har et forsøg her, noget der hedder vandanalyse, at vores hypotese var, at der burde være tilført flere næringssalte til Sillerbro Å, eller bare vandløb og åer, da vi formoder, at landmanden han høster meget, og derfor tilfører meget næringssalte. Men ud fra vores forsøg, både med Roskilde Fjord og Sillerbro, hvor vi målte næringssalte, der kan vi se, at både Roskilde Fjord og Sillerbro har stort set de samme tal. Og næringssalte, ja. Og grunden til, at de to resultater er ens, det er, at vi har lige været inde i en kold periode, vinteren, hvor der har været sne, og hvor landmanden ikke har kunne høste. Og grunden til, at han ikke har kunne høste, så er der heller ikke kommet næringssalte til jorden, og derfor er der heller ikke blevet udledt næringssalte til åer og vandløb. Så det er derfor de samme resultater. Men hvis vi kigger senere hen på marts, april, maj måned, så begynder landmanden at høste, det bliver varmere i vejret, og han får tilført næringssalte til jorden. Og via han gør det, så bliver der tilført flere næringssalte ud til åer og vandløb, og derfor bliver de forskellige tal, nitrat, ammonium, nitrat, fosfat, pH-værdien, de burde så stige alle sammen. Og til sidst så har vi fundet ud af pH-værdien for både Roskilde Fjord og Sillerbro Å. Og pH-værdien, den er rent faktisk ens ifølge vores resultater her, vi har fået. Og vores hypotese var, at der burde være en højere pH-værdi i Roskilde Fjord, da vi har meget kalk i vores undergrund, og derfor burde der blive tilført meget kalk ud i Roskilde Fjord. Og samtidig så har vi også en masse muslinger ude i Roskilde Fjord, som også indeholder masser af kalk, som tilfører masser af kalk til Roskilde Fjord. Så derfor vil vores hypotese være, at Roskilde Fjord selvfølgelig indeholder flere, er mere basisk end Sillerbro Å. Men da vi har fået ens resultater, så stiller vi os selv et spørgsmål omkring, hvordan det kan være, at hvordan de er blevet ens. Vi fortsætter, hvor vi slap fra åerne, og så har vi et nyt spørgsmål her, hvor der står, hvilken påvirkning har næringsstofferne for fjorden. Og hvis vi tager det ud fra, hvor vi var nået fra åerne og vandløb, så ved vi, at vores hypotese var, at der vil være mange næringssalte i åerne, og især i marts og april måned, da landmanden
gøder dem. Og når der bliver tilført mange næringssalte til åerne, så flyder åens vand ud i fjorden. Og når der bliver tilført mange næringssalte ud til Roskilde Fjord, så spiser det vi kalder planktonalger dem. Altså de spiser dem, og de ligger sig oppe i toppen af vandet, ja, så de skygger for solen. Og planktonalger har ikke en særlig lang tids levealder, så de har meget med at dø meget hurtigt. Og så falder de til bunds, og så spiser bakterierne dem. Og når bakterierne spiser dem, og så bruger de energi. Og når man bruger energi, jamen, så kommer der iltsvind, fordi de bruger masser af ild. Og når der kommer iltsvind, jamen, så dør både fisk og lort og skidt og Levende organismer. levende organismer, ja, i det hele taget. Og så kan der ske det, der kaldes, hvad fanden det hedder? Det hedder, at der skabes et lige lag, som er sådan et hvidt lag, hvor det hele bare er dødt, og dyrelivet er dødt, og det hele bare er dødt. Og senere hen, der tog vi fat i et refraktometer og målte promillen af Roskilde Fjord. Og vi fik promillen til cirka 20, som er et pænt højt tal. Men det kan skyldes, at der ikke har været nedbør i lang tid, og den årstid er på. Ud fra målingen, ja, det vi fandt, der var både fisk, rejer, tanglus, tanglopper, strandkrabbe, havbørsteorm, hjertemusling, sandmusling og blåmusling til stede. Men udover det, der er promillen faktisk også høj nok til, at der burde kunne findes albueskæl, østers, dværgkonk, amylosøstjerner og savtang. Ja, og i teorien, så burde sagtens kunne leve det der albueskæl, østers, dværgkonk, amylosøstjerner og savtang. Men vi fandt ikke nogen, og vi var bare uheldige. Selvom de burde kunne leve der, så er det ikke altid, de gør det. Det er ligesom en ulv. Ja, den kan jo leve i Danmark, men der er ikke så mange af dem. Eller en blåhval, det kan også måske leve der. Ja, en blåvæg, hvis du også kan leve der, så lever der heller ikke. Der kan også leve indianer, eller hvad hedder det, løver. Det kan der så. Fuck det.